God aften og velkommen. I aften skal vi læse et lille eventyr højt, som jeg håber I vil nyde og falde til til. I aften læser vi Den grimme ælling af H.C. Andersen. Der var så dejligt ude på landet. Det var sommer. Kornet stod gult, havren grøn. Høet var rejst i stakke ned i de grønne enge. Og der gik storken på sine lange røde ben og snakkede egyptisk. For det sprog havde han lært af sin moder. Rundt om ager og eng var der store skove, og midt i skovenes dybe søer. Jo, der var rigtig nok dejligt derude på landet. Midt i solskinnet lå der en gammel herregård med dybe kanaler rundt om. Og fra muren og ned til vandet voksede store skrabbeblade, der var så høje, at små børn kunne stå oprejst under de største. Der var lige så vildt derinde som i den tykkeste skov, og her lå en and på sin rede. Hun skulle roe sine små ællinger ud, men nu var hun næsten ked af det, fordi det varede så længe, og hun fik sjældent visit. De andre indeholdt mere om at svømme om i kanalerne, end at løbe op og sidde under et skrabbeblad for at snadre med hende. Endelig klagede det ene æg efter det andet. Pip, pip, sagde det. Alle æggeblommerne var blevet levende og stak hovederne ud. Rap, rap, sagde hun, og så rappede de sig alt, hvad de kunne, og så ud til alle sider under de grønne blade. Og moderen lod dem se så meget de ville, for det grønne er godt for øjnene. Hvor dog verden er stor, sagde alle ungerne. De havde nu rigtig ganske anderledes plads, end da de lå inde i ægget. Tror I, det er hele verden, sagde moderen. Den strækker sig langt på den anden side af haven, lige ind i præstens mark, men der har jeg aldrig været. I er dog vel alle sammen? Og så rejste hun sig op. Nej, jeg har ikke alle. Det største æg ligger der endnu. Hvor længe skal det vare? Nu er jeg snart ked af det. Og så lagde hun sig igen. Nå, hvordan går det? Sagde en gammel and, som kom forbi for at gøre visit. Det varer så længe med det ene æg, sagde anden, som lå. Der var ikke gå hul på det. Men nu skal vi se de andre. Det er de dejligste ællinger, jeg har set. De ligner alle sammen deres fædre. Tæskeren, han kommer ikke og besøger ham. Lad mig se det æg, der ikke vil revne, sagde den gamle. Du vil tro, det er et kalkunæg. Således er jeg også blevet narret engang, og jeg havde min sorg og nød med de unger, for de er bange for vandet, rappede og snappede, men det hjalp ikke. Lad mig se ægget. Jo, det er et kalkunæg. Lad du det ligge og lær de andre børn at svømme. Jeg vil dog ligge her på lidt endnu, sagde anden. Nu har jeg ligget så længe, så kan jeg lige så godt ligge lidt mere. Vær så god, sagde den gamle and, og så gik hun. Endelig revnede det store æg. Pip, pip, sagde ungen og væltede ud. Han var så stor og styg. Anden så på ham. Det er da en forfærdelig stor ælling. Ingen af de andre ser sådan ud. Det skulle da aldrig være en kalkunkylling. Nå, det skal vi snart komme efter. I vandet skal han, om jeg så må sparke ham derud. Næste dag var det velsignet dejligt vejr. Solen skinnede på alle de grønne skripper. Ællingemoderen med hele sin familie kom frem nede ved kanalen. Plask, sprang hun i vandet. Rap, rap, sagde hun, og den ene ælling plumpede ud efter den anden. Vandet slog dem i hovedet, men de kom straks op igen og flød så dejligt. Benene gik af sig selv, og alle var de ude. Selv den stykke grå unge svømmede med. Nej, det er ingen kalkun, sagde hun. Se, hvor dejligt den bruger benene, hvor rank den holder sig. Nej, det er min egen unge. I grunden er den dog ganske køn, når man ser rigtigt på den. Rap, rap, kom nu med mig, så skal jeg føre ind i en verden og præsentere jer for andegården. Men hold jer altid nær ved mig, så ingen træder på jer, og tager jeg i agt for katten.
Og så kom de ind i andegården. Der var en skrækkelig støj derinde, for der var 2 familier, som slog som et ålehoved, men så fik katten det. Se, således går det til i denne verden, sagde ildingmoderen og slikkede sammen næbet, for hun ville også gerne have ålehoved. Brug nu benene, sagde hun. Se et rabia, og nej med halsen for den gamle and derhenne. Hun er den fornemmeste af dem alle. Hun er af spansk blod, derfor er hun lidt tvær. Og ser I, hun har en rød klud om benet. Det er noget overordentligt dejligt, og det er den største udmærkelse, nogen and kan få. Det betyder så meget, at man ikke vil af med hende, og at hun skal kendes af dyr og mennesker. Rabia, ikke ind til bens. En velopdragen ælling sætter benene vidt fra hinanden, ligesom fader og moder. Se så, nej med halsen, og sig rap. Og det gjorde de. Men de andre ender rundt om så på dem og sagde ganske højt, se så, nu skal vi have det slæng til, ligesom vi ikke var nok alligevel. Og fy, hvor den ene ælling ser ud. Ham kan vi ikke tåle. Og straks fløj den and hen og bed den i nakken. Vi når desværre ikke mere i aften, men vi vil selvfølgelig fortsætte med oplæsningen i morgen.